sammen, og nu er det noget til EM-gutterne. En rigtig fed video, vi skal se i dag. Vi har faktisk selv fundet på lejen, den hedder Kassekarl. Og jeg tror, der er nogen fra vores skole, der i hvert fald har hørt på den. Så vi går bare i gang. Kassekarl går ud på, at jeg smider mig rigtig meget som målmand. Og alkohol er sådan jeg grine af. Så vi går bare i gang. Og jeg hedder Elias, han hedder Malte. Og vi er til sammen en vi har gjort. Bare lige, at Kassekarl, han er meget dårlig med. Han er god til at kaste. Jeg ved det. EM-gutterne. Det er faktisk en ret god YouTube-kanal, fordi vi laver forskellige videoer. Især nogle ret gode nogle. Sådan nogle med fodbold og funny fails og sådan nogle andre ting. Vi er bare i gang igen. Husk, like og subscribe. Så bliver Kassekarl meget glad. Og hvis I ikke like, så bliver hun glad. Ja.